6 omgange tilbage, svarende til 2 km.
Cykelbane, at det er en udgørsbane, det kommer næppe som en overraskelse for nogen. Men det betyder også, at rutterne de må duellere mod de vindforhold, der nogle gange er. At rutterne er lige nu, der var der faktisk kommet en placering fra Jan B. Lindby. Der er så også et klodshammerende modvind, og det betyder, at farten den bliver sat markant ned. Men Jan Bødke, han har altså fået ud til Jakob, og kommer her og fra en på de sidste 5 år gange. Endnu en gang en tese med fødende trøjet i feltet, men det ser ud til, at Mathias Møller Jørgensen og Cedar Benjamin Hansen har lagt et afstand til de andre. Kan de må lukke op til Jan Birke og så danne en trio i front. Og så ser vi altså, at blandt andet Malte Ønsgaard Pallesen, han bøvler lidt med farten. Malte, der er en lille smule overmatchet rent aldersmæssigt i aften. Han kører en rigtig flot sæson på Aarhus cykelbane. Og så begiver vi os ind på de sidste 1000 meter. Vi har man det afgørende hug. Vi har også set Annika Rasmussen, hun har altså siddet de rigtige steder på rette tidspunkter. Så får vi endnu en forsering fra Jan Lille. Og jeg lukker det. Og så er det bare til omgangen tilbage. Den næste start i aften bliver U15 udskillingsløb, som nu så småt godt gør sig klar til deres start, der vil altså bringe os ind på sidste omgang, hvor løbende kommer rundt til målstregen, fortsat sammen i feltet, men så får vi måske en placering allerede, at Maja stiller sig op i pedalerne. Sidste runde. Og så placering fra Alfred Rasmussen og CK. Og det er en placering med bund i. Ja, de andre må lukke ham, men så kommer Mathias Møller Jørgensen med rigtig meget fart på det hele. Vi bliver duel med Møller Jørgensen og Rasmussen. Og nu bliver så en kamp til det sidste med Mathias Møller Jørgensen. Han tager det hele, og det er med 5 point. Men vi har så kørt med 5, 4, 3, 2 og 1 point, og så her Jan Birke efter en flot op til udsats. Så har vi så småt lejet efter 4 på 15 rytter op. Vi skal køre udskillingsløb.